Jamen, du må egentlig bare tage noget mere. Du laver utrolig lækker mad, det må jeg sige. Det er jeg glad for. Det er tapas. Det er græsk, ikke? Nej, nej. Det er, der tænker du på tasi. Ja. Tapas er spansk. Ja. Og det er udtalelse tapas. Mm-hmm. Og det er bare sådan en rar måde at spise på, for man får lov til at smage af mange forskellige ting. Så det er fra Spanien? Ja. Ja. Og ikke fra Grækenland. Nej. Nej. Bare sige, at det er virkelig, virkelig rart at snakke med dig. Jeg synes også, du er virkelig, virkelig dejlig at snakke med. Og spændende. Jeg er glad for, at du siger. Jeg føler mig enormt tryg i dit i nærvær. Det er jeg også. Mm. Vi snakker om alle mulige ting. Vi snakker om alt muligt. Alt muligt. Tapas og ja. Grækenland. Ja, det er dejligt. Jeg har en lille overraskelse til dig. Det er rigtigt. Ja. Er det noget, du kunne lade til nu? Ja, meget gerne. Okay. Kommer den her. Det kommer med Mr. Bombastic. Elefantastic. Kastu, bestu, bestu, boom. Boom.